Her er Tommy. Han er håndværker og parkerer ofte ude hos kunderne. Nogle gange inde i byerne, andre gange ude på landet. Men uanset hvor Tommy parkerer, betaler han det samme fastmånedlige beløb. Men hvorfor betale fuld pris for noget, som du kun bruger halvt? Med et Park One Flex erhvervsabonnement betaler du kun abonnement i de perioder, du aktivt bruger din parkeringsapp. Oven i købet til markedets billigste priser. Park One Flex. Flere fordele, billigere parkering.